Velkommen til DSB's nye el-lokomotiv, det nye EB-lokomotiv. Lokomotivet er fra Siemens Mobility og er bedst kendt som Vectron. Vectron-lokomotiverne blev præsenteret i 2010 og er siden solgt til en række lande, blandt andre Tyskland og Finland. Primo 2018 var 600 Vectron-lokomotiver i drift i 18 lande i Europa. De havde da kørt med passagerer sammenlagt mere end 100 millioner kilometer. Vectron er en gennemprøvet lokomotivtype, og lokomotiverne vil medføre et løft for såvel togtrafikken som for miljøet. Sådan siger administrerende direktør hos DSB, Flemming Jensen. EB-lokomotiverne vil hovedsageligt køre på de sjællandske pendlerstrækninger og vil skulle trække DSB's dobbeltdækkervogne. Der er bestilt i alt 26 el-lokomotiver med en option på leverance af op til yderligere 18.